fortsæt med at lade hele kroppen spænde af og synke dybere og dybere ned i en fredfyldt og rolig tilstand, samtidig med at du mentalt giver mere og mere slip. Mærk, hvordan roen har bredt sig ud til hver eneste celle i kroppen. Og læg mærke til, hvordan du oplever en behagelig tilstand af mental stilhed. Tillad dig selv at nyde denne tilstand af dyb indre afspænding og ro i dit hoved og i din krop, mens du synker endnu dybere ned, ned, ned. Og jeg vil give dig et øjeblik til bare at synke dybere og dybere og dybere ned i en afspændt og rolig tilstand. Bare fortsæt med at gå dybere og dybere ned, mens du forestiller dig, at du bevæger dig ned ad en trappe, som vil føre dig til dit mentale træningsrum. Dybere og dybere ned, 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 ned. Og mens du går dybere og dybere ned, læg så mærke til, hvordan en lethed omslutter dig, så du får en fornemmelse af at svæve. Mærk, hvordan du bevæger dig på en behagelig og svævende måde, dybere og dybere ned. Svævende let og dybt afspændt.